Velkommen til. I lytter med på Groszon podcast. Og den her gang, så hvis man ser med på video, så kan man se, at vi igen er et sted, hvor vi ikke plejer at være. Vi sidder på et sted i København. Hjemme hos øh, vores næste gæst, som jeg introducerer lige om lidt. Og, og vores kommende, eller vores gæst, som vi har med os lige nu her, han har mange forskellige ansigter. Han, han er iransk flygtning. Han har så rapper, stadig aktiv rapper, har været det før alle andre er her stadig, mens alle de andre de er her samtidig med det. Så han også ejer og stifter af to, eller først Grounded uh, Records, kan du sige det? Grounded Records, Heritage, som er en af de, begge to er de, en af de der har udgivet nogle af de fleste rap-sange, album, og måske også nogle af de største. Ja, jo, 100% nogle af også de, de største. Derudover så har han været manager for mellemfingermusik med, med Steps Branko i, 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 i en masse år. Derudover, altså igen vi kan blive ved, han har en kandidatgrad fra Roskilde Universitet. Han er en af fondfigurerne for Men In Black. Han er... En mand, der holder med Asimina, måske lidt mere med Italien end han holder med Danmark. Nej, nej, nej. Du holder mere med øst i Danmark. Ja, jeg holder mere Danmark. Og jeg føler at han er den bedste gæst, man kunne have ind i gråzonen. Fordi hvis der er en der bevæger sig konstant i gråsoner, så har man også hans altså, udseende. det er gråskegt. <laughs> okay. det, det, gråske, det, det er faktisk det faktisk. Det er faktisk halvt hvidt, halvt sort. Det er det. Altså okay. midten af gråsonen. Er der, er der sådan en skurk, der har sådan noget? Jo, øh, jokeren. Nej, ikke Joker. Det, er, er fra samme univers som Batman. Det er den gamle cartoon Joker. Det er rigtigt, det er rigtigt. Han okay. har sådan noget. Okay. Det er okay. cartoon Joker. Shit. Vi kan ikke uh, undgå ham nu. Det er selvfølgelig Ali Sufi. Shit. Velkommen til eller I velkommen til right. os. <laughs> <laughs> tak for det. Ja. <laughs> ja, velkommen til jer også. Ja, og, og, selvfølgelig velkommen til til Hassan ved siden af. Ja, tak, tak, tak. Velkommen håbe, til mig. Lad os håbe han ikke tager telefonen den her gang. Der bliver ikke noget. <laughs> Telefoner på flymod. Jeg skal ikke bekymre jer. Ja. den der forstyrrer ikke knap. Ja, ja præcis. Nå, ja, det, er det, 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 det. Grunden til, at jeg er ikke vant til iPhones, det er derfor, jeg er en, ved, en Samsung-man, uh, okay. og jeg har lige fået den for 8 måneder siden. Jeg ved godt, det er ikke lang tid siden, jeg burde have lært det. Har, har du fået iPhone? Eller? Ja, nu har jeg fået der iPhone. Det er den der halvmorgen, det forstyrrer ikke. Du kan vælge, at din favoritter kan ringe igennem, okay. eller at ingen kan ringe igennem. Og så kan du også tage yeah. tidsindstillingen, så for eksempel kl. 23, ja. så går den på forstyrr ikke, og så 8 om morgenen, så går den, åbner den igen, så folk Se, ikke ringer om det. Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg ikke. Ej, men jeg kunne heller ikke finde ud af at lave en story man. på Instagram for et år siden. Shit. Bro. Hvor du... gammel er du, du <laughs> er? 25, bro. <laughs> jeg er en gammel mand i en ung mands krop. Bro, jeg, på dem, bro. Vi skal, vi skal sidde og forklare mig i går, hvorfor han ikke har, hvorfor han ikke har fået en, en følge et eller andet tilbage, uden at gå i dybden med det. Hvor jeg vil nødt til at forklare til ham, at han, at han skal lige accepteres først, for før, før, vi lige kan komme til det punkt okay, der. okay. Men vi er hjemme hos uh, Ali Sufi, så det er både velkommen til Gråsrum, men også velkommen hjem til, til Ali. Vi, lad mig sige sådan, jeg har aldrig været i hjem før, hvor der er så mange forskellige guld- og platinplader. Begge ja. vægge er fyldt med det. Jeg kan se, at der ligger også en helt bunke. Guld. Du samler på den, som om det var ingenting. Nej, ja, det gør jeg ikke, som om det var ingenting. Er der, det, er, ja, ikke, Folk, det er folks hårde, slidte arbejde jeg, og, og kunst. Men, Men jeg har indrettet øh, stuen som et podcaststudio, for at, fordi jeg laver med podcaster. Ser det altid sådan her ud så? Ja, det gør det, efter jeg har indrettet den. Sådan okay, her, ikke? Det, går det, ikke? gjorde jeg, det gjorde jeg lige en måned, inden jeg gik i gang sindssygt, med det. Sindssygt, Så når du gæster ind, de kommer ind direkte til for, jeg, jeg ved godt, at skal bare skulle spise med der i dag. Nej, men, men, men de folk, der kommer her, kender mig også godt jo. De har været med igennem alt det her, ja. mange af dem. Og hvis I ikke ved, så uh, Sufie, han har jo podcasten Sofistikeret. Yeah. Så uh, gå ind og tag et lyt, hvis I godt kan lide at høre noget ægte snak. Og uh, apropos ægte snak, lad os, uh, lad os komme til sagen. Vi skal jo starte med det spørgsmål, vi altid stiller vores gæster. Ja. Yeah. Yeah, er det? Og det er, hvor får man den bedste shawarma i Danmark? Jeg ja, har ikke den store shawarma spiser, men den der på strået, ikke? Øh, når du kommer på strået, ja. Yeah. og fra Rådhuspladsen, ja. Yeah. ikke den første til venstre hånd, længere ned på højre hånd. Ja, yeah, ja, jeg kender ja. godt, jeg kender godt, jeg har været der, jeg har fået den. Men, den er, men er det ikke strået shawarma? Er det ikke noget? Jeg, jeg, tror, det, tror jeg. Jeg, jeg, jeg ved ikke, hvad for en af dem, der hedder strået shawarma, for en, der hedder et eller anden? Jeg tror, den Men det er i hvert fald den, der, der tættest er. på øh, uh, Nytorv, ja. byretten der. Lige præcis. Men jeg ved ikke, om det er den bedste. Nej, nah, nej, nah, nej, nah, nej, nah, nej, nah. wow, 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 Okay, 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 okay. okay. Der er også kebabistan nede ved Istergade, ja. og, og tusind uh, en nat. Okay. Plus, jeg, tror, jeg en af de to steder, måske begge steder, kan du også få det med tyrkisk brød, nemlig. Uh, uh, uh. Okay, det er du godt lige. Ja, men de der, de har også åbent klokken lort. Ja, ja, ja. Men ja. det er stadig kvaliteten de kvaliteten er stadig højt. Ja, ja, ja. Kebabistan høj. og, og tusind en nat, tror jeg, den hedder eller andet. Hvem med, uh, kan du huske dem i Bazaar ja, uh, yeah, yeah, men det er lang tid siden, jeg har smagt dem. Det er tid, jeg husker, der var noget, jeg ved det ikke. Det er der nok ikke længere. Ikke? Der var noget på Hassel engang. ja. Uh, yeah. Det jeg kan ikke huske, hvad den hed. Den der. Uh, det er mange år siden. mange ja, ja, år siden, ja. ja. ja, jeg tror, det, fordi, det er, jeg, det er også, tid. Jeg, jeg, boede der i 2001. Ja. <laughs> ja. altså på Hassel jeg boede ved Ryvej. Okay. Ja. Uh, uh. yeah. Helt, helt hjertet, jeg, Ja, det, jeg boede i sådan en studenterbolig. Jeg, da jeg flyttede til Danmark som 9-årig, så boede yeah. jeg et år i Skjoldhøjparken. Ja. Og så tror jeg tre, tre et halvt år i Bispehaven, okay. tre år i Bispehaven, og så kom min far, jeg boede i plejefamilie, og så kom min far, ja. så flyttede vi først til midlertidig flygtningebolig i Fjellevingen, boede der et halvt år, og så flyttede vi til Aarhus Nord, der ved Paludan var, ah, ja. bag ved KFM, bag ved ja, ja. den der skole. Karoline, nej mand. Katrine Bjerg. Nej, nej man Er det Katrine? Paludan Møllersvej længere ude. Nej man den der skole, hvorfor har jeg glemt, hvad skolen hedder, mand? Fodlundskolen. Ja, præcis. Fodlundskolen, lige præcis. ja. <laughs> men, uh, ja. Sindssygt. Så folk skal, skal ikke lade sige til os, for vi har hørt lidt... Nej, Nå, folk... så, når jeg, da jeg boede der i seks år, så... Det sidste år, jeg boede i Aarhus, så boede jeg i sådan en studenterbolig der ved Ryvej. Lige bagved, der var, Klubben. der var posthuset, men det, det er ikke posthuset, mere. Ja. jeg, jeg, er det jeg det tror, det er dansk der, nu. Der, ja, et eller andet. Ja, et eller andet. Det lavede helt om, men der var der... Var der. Ved Hasle der var sådan et sted, de lavede også sindssygt Byen har ændret sig meget, siden du Ja, Ja, meget. Det, da, da jeg boede i Aarhus, så jeg, jeg var jeg lidt politisk aktiv dengang. Jeg var lige begyndt ja. medlem af et politisk parti, og sad i noget, der hed kommunalpolitisk udvalg, hvor ja. vi fik alle kommunalpolitiske sager, og, og vi hjalp partiet med at forholde os til dem og sådan ja. noget. Ikke? Og dengang, det der var ved at blive vedtaget, jeg tror også, det blev vedtaget, det var... Galeri blev vedtaget, og så var der alle mulige parkeringsproblematikker, ja. Og så var de hver aftale, hvordan den skulle åbne åen hele vejen ned til havnen. Og okay. Det skete efter jeg gik. Ja, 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 ja. Men planerne blev vedtaget dengang. Lige præcis. Er rigtigt. Ja. Ja. Det er der mange, der ikke ved, at åen ja. ikke altid har været der. Nej, nej. Og det, se, det er der også at <coughs> og, de, og de besluttede det lige inden jeg flyttede derfra, og så, og så begyndte det at ske. Så jeg kom også tilbage til Bispehavnen, hvor man lavede hele om, ja. Ja, ja. ja, ja. det er ikke det samme med Du kan slet ikke gøre det. Det er blevet du aldrig, flot nu. Du har aldrig, aldrig set på den rigtige. Jo. Hensinde, den var der. Har jeg har været i to-tre gange, før jeg overhovedet flyttede til Aarhus. Hvor jeg, jeg var også der i en uges tid eller sådan noget. Dervede

Det er rigtig Men folk, de skal ikke sige til os, at vi har for mange Københavner med, for det er det, folk prøver at sige. For her, Ali, han har lige bevist, at han er... Uh, han men er jeg, over, jeg har boet over, i København-området i øh, snart 19 år, eller 19 år, her. Ja. Sindssygt. Siden 2002. Okay. Så jeg, kom, jeg flyttede herover for at læse på Roskilde Universitet, ja. og så boede jeg tre måneder i Roskilde. Så ja. flyttede jeg til Højtostrup, øh, boede der i 3-4 år, så flyttede jeg nordvest, og så skete der alle mulige ting, hvad der var i halvanden år, hvor jeg bare hele tiden flyttede rundt. Så endte jeg i Folehaven, boede der i seks år, og så er jeg flyttet her til Frederiksberg nu, både her i syv år nu. Sindsygt. Seks år. Det er et dejligt sted, Frederiksberg, ikke det? Jo. Og da du er kom... jeg boede fem år i, i Fogelhavn, og ja. boede her i seks år. Vandvind. Og du er jo rapper, og da du kom her til, så var du allerede i gang i cirka 3-4 år. Eller noget, ikke? Da jeg kom til København? Ja. Altså, jeg startede med at Begyndte at rappe i 98, ikke? men jeg lavede det væk igen. Ja. Så først da jeg flyttede herover begyndte jeg at lave noget politisk rap. Ja. Engelsk sproget mm. politisk rap. Og så i 2004 stillede jeg op i DM med dansk rap. Og okay. lavede min første danske sang. Ja. Og så derfra begyndte jeg at lave dansk musik. Og du er, jo, du er stadig i gang. Med, jeg tror også, vi har hørt snak om, at der måske kommer et album. Jamen, altså jeg er gået i gang for nylig. Ja. Øh, fordi jeg er ligesom, øh, ligesom stoppet lidt med at arbejde med pladselskab. Eller have mit eget. Mm. Og, så du stopper også med at have det der? Ja. Okay. Og så jeg vil gerne prøve nogle nye ting, og måske bare lidt. Øh, jeg vil gerne selv være aktiv artist. Sindssygt. Og jeg har også gerne med at skrive en bog, og så er der alle mulige andre ja. projekter, som jeg du er. Du er også med til at skrive øh, noget med. Den her ordbog for, for indvandrersprog. Ja, eller eller gadesprog. Ja. Gadsprog, ja. Gadespro, ja. ja. Det, vi, det, det er Jeg er i gang med at lave den, en part 2. Ja, okay. en Ja, lige præcis. Han er en stor initiativ til her. jeg har mange fede projekter sammen med ham igennem tiden. Jeg håber, jeg laver flere ja, med ham. Altså, jeg, jeg, jeg med ham på Twitter faktisk ja. i 2011. Sindssygt. Og så derfra. Så, ja, ja. så interviewede han mig, og, og, jeg var med i en gruppe, der hedder New West Familie, meget young. Fanden har han gennem Twitter? Ja. Men nu det? 2011? Ja. ja. Okay, jeg Fordi dengang, den de lige kom, han, han var der allerede, jeg kom på Twitter, og dengang alle den rapper, der lige kom på, var, ja. alle sammen var aktive på. Alle, alle, jeg tror, alle BOC-rapperne, alle chef records rapperne, de havde alle sammen Twitter. Yeah. Det, det, var, meget aktivt dengang. Yeah. Yeah. Men så, ja, så interviewede han også, og så fandt jeg ud af, at han havde en blog, Split og op. derfra blev jeg inspireret til at lave en lignende blog. Ja, yeah. som er selvfølgelig... Som er, var Sorte of for Media. Sorte of for Media, yeah. ja. som var, som kæmpe stort der i, i starten yeah. af, ja. Ja, det var, vi startede med at lave det i 11, og så det blev større og større, og så, men til sidst så havde mm. vi bare ikke ressourcer, fordi det, hele vejen igennem var det et frivilligt projekt. Okay. For, altså, jeg er ikke øh, den store, ligesom, jeg, ikke, jeg, til kunst og, ja. og, og starte projekter, men jeg er ikke så god til ligesom, det økonomiske. Ja, yeah. Så vi, vi finansierer det bare selv ja. hele tiden, og med, smotting, men, med sådan solid t-shirt. Men, lidt men, og men sådan også noget. men gang. også dengang, altså, der var jo ikke rigtig nogen, der var, der var jer, der var, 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 var spul op med, med ja, Tobias, så og, og DDS, så DDS, DDS med, med ja. uh, så der var jo heller ikke noget. Altså, det, jeg Nej, tror, der er jeg... nogle små ting op og sådan noget, men tingene er døde hen, ja. og så og nu er det jo, nu er det først nu igen, det var startup. op. Ja. Der var også en periode, der vi stoppede, og vi lavede der, kom der på på tv, så slog vi os sammen på Popo til, at vi lavede det der wavy. Mm. Og så, så døde det også hen, fordi der var ikke ligesom, ressourcer nok til at køre det, og vi begyndte at lave andre ting. Og det første nu føler jeg med Uden Filter, der er ja. ligesom kickstartet lidt. Ja. Ja. At hey, der kom, der kom lidt fokus på, at kulturen ja. Ja. havde programmer for sig selv. Helt okay? klart, helt klart. Der er også selvfølgelig Dropen podcast, som jeg ja, sagde, ja, ha, men, de, de også det. men det er også det. Men det er jo så om, at med de her blogs... Men jeg, men, masse, men, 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 men jeg vil sige, Uden Filter gjorde det mere ligesom mainstream, yeah. og, og også indirekte ligesom, direkte fra kulturen, som var mere end musik bare. Ja, yeah, yeah. lige præcis. Jeg tror også, at vi, vi skulle også meget af vores fremkomst og så videre, så, sådan nogle som, som udfælder, for det er sådan noget, jeg bliver ved med at sige til folk, når de prøver at samle, det, det er sådan typisk, når vi når, de, når vi snakker om vores podcast, så kan folk godt lide at samle, nå ligesom, mm. how come, altså nogle gange så prøver de at række ned på dem i forhold til os, hvor vi siger, nej nej, fordi jeg, jeg har altid sagt, at det her podcastbranche specielt den her nye stage, der er i, så er mm. alle brug for den, og jeg har også mange venner, hvor I, hvis de ikke, som ud og sådan noget, hvis de ikke, hvis uden for ikke var der, og mm. på bagsiden med Hav, kan man ikke så de være der. de heller ikke kørt det her. Så nej, nej, nej. det har gjort, det har skabt, altså der har været et tomrum i rigtig ja. lang tid, for nogen, der aktivt, sådan mediemæssigt forholdt sig til kulturen, ja. øh, musikken og alt det der rundt om, ikke? Og så da, da Hav og Kamal kom, så automatisk udfylde det den der tomrum. Men Hav kan man laver deres eget koncept. Ja, lige Så altså, de så kommer videre og laver, laver, på bagsæde, lave ja. laver ja. sus på og så videre, ja. og så videre ikke? Men de har deres univers. Ved, og, og ligesom... Øh det er ikke fordi, der ikke er plads til alt muligt andet. Og de giver også plads, de, også, de respekterer også alt muligt andet, der laver lige alt muligt præcis. fede ting. Men det er jo 100. ligesom det der med, for at sige, for lad os de, folk de går ind og ser dem, forstår du, og så kommer de mm. ligesom på YouTube-agten, ikke? Foreslå ligesom andet, andet art, ikke? Mm. Så folk de, vi kan lide det, de vil have mere. De vil ja. se noget andet også. Okay, det er vi måske lige ser nogle andre. Så det er 100%, det er jo, det er jo, det er jo de har været, hvad skal man sige, first move også. Ja. Og du ved, vi skal bare prøve på at redde den strøm, der, der mm. er blevet lagt, over og så ride den så godt, som vi kan. Fuldstændig. Men også den samme tid, hvor du laver det her sorte for, hvor du prøver at lægge fokus på øh, kulturen og så videre, og specielt gennem rap og, sådan. og så begynder du også at få en meget fremtidende rolle der, i form af, at, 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 du bliver manager for, for Ja, jeg, jeg, er så heldig, at ligesom, jeg kommer i kontakt med dem, og, ligesom Hvordan skete det sådan? Jamen, det skete bare, hvad jeg har lært dem at kæmpe, igennem... Så du havde igennem, igennem, sig... igennem sorte for og så videre, ja. så har jeg lært dem at kæmpe, og, og, igennem cypher og så videre, ja. og, og, så jamen, så... så ringede det bare på et tidspunkt, og så Kom det var også, det er også en sindssyg cyphers, cyphers dengang. Jeg var på mig stod som en lille dreng her, jeg ja. ikke, hvad der foregik i går. Det var sindssygt. Jeg råber ja. meldt tæt, meldt tæt. Ja, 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 lige præcis. <laughs> ja, men jeg kan huske dengang, hele det der, det kom, ja. altså folk var helt... Cyphers dengang, det var helt sindssygt. Helt other shit. Bro, men vi sad i skolen, du ved, vi stod sådan, læg den her cypher på med dem der, dem der. Med, med, men det var også fordi, de kom med så god kvalitet. Er ja. det de der rappers, der kom ind der? Det ved, Melfinger var der, du ved, Young var med på den. Amro. Amro, Amro, han er også en... Ja, Hele det der, der kommer. Okay, altså, der, der kom, Kimali, ja. Ja. Men der kom alt muligt, samtidig med dem, igen ligesom vi, vi taler med podcast, så, ja. samtidig med dem, så fik man mulighed for at tjekke alle andre rappers, der også var der. Det er præcis, det er præcis. Fuldstændig. 100%. 100 Der burde komme en ny en i man også, fordi med det nye talent, der kommer, der kommer tror, sammen, det, så tror, det, tror, jeg, det, jeg tror det kommer lige så stille. Det er igen, kulturen er i gang med at udvikle sig, der kommer alle mulige ting der. Mm. Og, og, igen, en ting er, alle de her ting, der kommer nedefra, men, men de officielle kanaler laver jo også alle mulige ting. Altså både P3 har vil, har, vil have fokus på det, de har taget Hav og Kamal ind rigtig meget, men så er der Gry, der laver det over på, hvad hedder det, The Voice. Hun har lavet hele det der Voice Urban og, ikke? Præcis, hun hun, hun, hvis til, måske nogle af de yngre lytter, så er de, så de nok set Gry både på The, Voice Urban, hvor hun tit laver nogle forpremiere om torsdagen, og så har hun også lavet nogle podcast, der er på YouTube med Arty Arty, der kommer og Steps og så, og så videre. Men du, Gry også du gav hende også chancen i sin tid på Sorte Frøm. Hvis man vil vide, hvem Gry er, så skal man lytte til næste afsnit af Sofistikeret, der okay. kommer ud om to uger. Sindsigt. så hvor Gry er med. Ja. hvor hun står hun, jeg lærte hende at kende, og så kom hun med i Sorte for, ja. hvor vi havde noget, der hed Sorte for Radio. Ja. Så hende og hendes veninde lavede What? noget, der hed Sorte for. Altså vi, Sorte for Radio havde for, blev sendt med, med, forskellige programmer. Jeg havde et program, så havde hende og hendes veninde havde et program. Ja. Det var under noget, der hedder Radiosyndikater, som vi også lavede med Tobias, som havde spole Up Radio, og vi havde vores radio, så var der noget, der hedder Soul Up Radio, og ja. der var en, der lavede Jazz Radio osv. Og, ja. så, så, så. Uh, og der, det er derfor, jeg lærte hende at kende. Det er også en sjov historie, hvordan jeg lærte hende at kende, men den kan I høre i min podcast. Ja, er ja. præcis. Gå, ind og lyt til den. Der er nogle fucking gode episoder med Nico Piante, Samia Nawa, ja. Cam Papito, så har du også ham, ja. Øh, ja journalisten fra For You, man, der har noget med, med varer ja, og Magnus Kraft, og jeg har også ham, der musikredaktøren fra, fra Politiken. Ja. Og uh, Mohammed, hvad hedder det? Er det den nej. nej. Oh, Ibrahim, ja, Ibrahim uh, Ahazen, Ahazen. det er, ja, har jeg også med. Og du er det jeg, jeg kan kalde ham. Ja, ja, Normalt. lige ikke? Du har lavet den der danske Mohammed. Jeg så også det med? Mohammed. Det var Hassan. Det var Jeg vidste godt, Hassan var det. Hassan, Hassan, Hassan ikke var det navnet, forstår du? Okay. Okay. Hvilken oh. Det er sygt, oh. det mig, så meget. Shit. Bro, <laughs> der er så mange Mohammeder, ikke også, Når man skal kalde på en Mohammed, du kalder aldrig en på en Mohammed som Mohammed. Du siger altid Mohammed nummer et, ja. eller Mohammed firkant, eller Mohammed skævben, du ved. Bro, men det første gik i går, jeg havde en lærer i et halvt år, min dansk lærer. Hun blev ved med at ikke kalde mig Mohammed, Mohammed. Ja, okay. Hvad er det, de forestiller? <laughs> ja, hun har listen, Ola. Og jeg er den eneste sort af mig, jeg kigger sådan. Gør du det her med vilje? Du ved, der er kun danske uh, navn. Det, det, det okay. skal, også, det, det skal ikke, det okay. Skal ikke gælde på. Jeg kommer ikke tilbage. <laughs> ja, og så er der Ibrahim med Hussein. wow. Jeg flækker og griner. Og også fordi det er Al-Hassan. <laughs> Hvad hedder det? Uh... <laughs> jeg har lyttet. <laughs> Når man griner med sveder. Hvor er jeg helt uden nu? Ja, fuldstændig. Vi skal nok finde den igen, bare rolig. nu det Nu, de nu ved hvis I på sejl, så vi her, <laughs> no, no. <laughs> uh, Min hovedgave. <laughs> <laughs> Åh, uh, jeg skal træne noget. Oh, ja. det værste, jeg ved ikke, om vi kan tage det med, for det er bare, det er bare alt, der får godt lige navnet af hans gæster. Vi biber navn over. Ja, ved du hvad, er det? endnu sjovere, ja. Folk ved ikke, vi snakker om. Nej, <laughs> ja, det er... bare, det er en masse biber. <laughs> <laughs> det er endnu bedre, faktisk, øh, det var faktisk. det så prøver folk at lytte med. Ja, ja, præcis. Men det, de kommer aldrig. Det er genialt, det der, det er genialt. Men øhm, okay. kæmpe, kæmpe albefaling til Sufiskeret. Jeg har lyttet til, de fleste, til øh, de fleste afsnit, som jeg allerede kan høre med her i podcasten. Alien Arden, vanvittige der du stemme. Han har en indgang til tingene, som også er bevis på, hvor meget han har været i branchen, hvor, hvor meget indflydelse han har haft, og hvor, hvor godt han kender sit de forskellige ting. Men også samtidig, øh, gennem hans podcast, synes jeg også, du viser jo, de forskellige sider af Det der med, der er noget med, med, artister, der er noget med politik, og så hvad var den tredje ting? Kultur. Kultur. Ja, vi har med kaldt den sofistikeret øh, musikpolitik mm. musik, politik, kultur, fordi mm. jeg, altså, jeg har de sidste måske 6-7 år arbejdet inden for musikverdenen, mm. men jeg har også Læst politisk videnskab, yeah. samfundsvidenskab, og jeg forholder mig til politik. Og ved siden af musikken og politik osv., og så, så er der en helt aktiv kultur, som yeah. ligesom, vi også forholder os til. Så det er ligesom, jeg prøver at tage fat i folk. For, for eksempel kulturformidlere. Nogle af de folk, der er med, som er podcastværter eller, eller journalister osv., det er også kulturformidlere. Yeah. Så det er på den måde, jeg tager ting op, som på en eller anden måde berører alle mulige folk. Men... Jeg er også træt af bare hele tiden at være i den ene kasse. Ja. Så jeg vil gerne have, at folk aktivt skal forholde wow, sig til... Det folk, der føler det, det, her, også skal forholde sig til de andre ting. Jeg tror, jeg føler, at vi alle sammen bliver klogere. Jeg kan huske, at første gang, jeg så, så dig, det var nemlig enten DR1, det var noget debatten, det måske noget DR2, et eller andet, mm. hvor jeg så, det var, det var sådan en Ali Sufi, en eller anden politisk aktiv, og så var der en eller anden integrationsdebat. Det var sådan ja. der første gang, jeg så det. Jeg vidste ikke engang at alt det der musik, det fandt jeg så først ud af efter. Mm. Det var sådan, du har masser af at have det forskellige på. Øh. ja, fordi han sagde, at jeg havde alle mulige ansigter. Jeg har mange hatte. Ja, det er også det. Du ved, ansigt. Jeg sad oh, ansigt, oh. ansigt. Jeg så tænkte, og tænkte... Mig og min analogi er, hvor jeg kaster Ja. Jeg, kan jeg, jeg, kan ikke afbryde dig, fordi det var en trone. Ja, det, var derfor, jeg tænkte, jeg <laughs> <laughs> det er derfor, jeg tænkte, jeg skal lige redde ham. Jo, <laughs> jeg har min masker. Det er, der er mad, du, det, jeg mente. Jeg ja, har min masker. Nej, for det, masker. Ja, det er masker. Fordi hvis folk ser forskellige ansigter og forskellige masker, så er det ligesom... En person, du ved. Men vi skal altid vide, at jeg er på 8. trin i forhold til at få statsborgerskabet en dag, inshallah. Det, er har, det du en har du ikke? Oh, af ja, dem. Ja, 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 ja. du ikke stats på? Hvad du ikke fået den, hvis det var? Ærligt, jeg vidste, min pas sætter over der. Ja, det. ud er Max Tram. Men et af de her, der er jo den her politiske side. Du er meget øh, aktiv i den politiske debat. Specielt på Twitter. Mig elsker dig okay. på Twitter. <laughs> Forstår du? Jamen, Twitter det er bare sådan et sted, hvor du kan være politisk. Fuldstændig. Yeah. Jeg har så mange af mine venner, de siger til mig, hvad laver du på Twitter? Først og fremmest, jeg er mest for fodbolden. Ja, for fodbold det er perfekt. Ja, ja du kan det, det, Plus, det, det du får. Det, du få alle nyheder hurtigt. Du ja, følger bare et hashtag. Det der jeg tror hashtag er vist opstået der er på Twitter. I ja, hvert ja, fald mest ja, ja, funktionelt. 100 100. Der er på et hashtag ja, om et emne, der kommer alle mulige relevante ja, ting. Alt, du, hver gang der sker noget i verden, mm. du ved, du hopper bare derinde. du hvis du er Eriksen, ja. så vi kommer til at snakke ja. om det lidt. Hashtag Eriksen bank, så ved du de nyeste ting. Fuldstændig. Fuldstændig. Og det der er genialt. Og der i kan man også se hvis ikke kunne på Twitter, så er det også. Jeg tror så mange andre har set der på forskellige debatforer, enten på internet eller på tv et. så sent det seneste du var med i det var på eller du har været med du var med i forskellige radioprogrammer i mm. P1 og, og der er også en artikel med dig på politikken i Berlinsk, og så lavede du så på debatten og det har jo selvfølgelig noget at gøre med at du er kan man godt kalde dig det en af frontfigurerne på i hvert fald offentligt øh, for, for Men in Black i ja på, en af uh, ja ja jo, jo. Ja. og jo. Vil, vil du prøve at forklare Men in Black for dem der måske ikke helt er inde i hvad det er Ja. Yeah. Så er det også i din egne ord, i stedet for, at jeg skal putte ting i det. Eller de, medierne, som for den sags Selvfølgelig. Altså, Men in Black bliver opfattet som mange ting derude, ja. Yeah. vil jeg sige, jeg tror. Men hvis jeg sige, på nuværende tidspunkt, hvad Men in Black er, Men in Black er en protestbevægelse, som ønsker et øh, anderledes samfund, hvor, nu lyder jeg rigtig politisk, ikke? At, at, hvor vi har måske mere direkte demokrati, øh, vi har mere, ligesom magten er tættere på, hvor folk er, at folk, fordi folk har en fornemmelse for, at de har mistet magten, at den er langt væk. Ja. Og vi vil gerne arbejde hen mod et samfund, hvor folk ikke føler, at de er fremmedgjorte i forhold til magtudøvelse. Og derudover er der, er der også en masse, føler jeg, hårdknuder i den politiske debat, som jeg tror, vi kan være med til at løsne op. Bare vores bevægelse rummer både ligesom, minoriteter, muslimer og så videre, sådan indvandrere, ja. og også folk, der ligesom øh, ofte måske i politiske debat, enten er på venstrefløjen eller højrefløjen, eller folk, der måske har øh, været helt uden for politisk system og så videre det, det er en masse folk, der normalt i det politiske spektrum ikke, folk ikke vil sætte i samme kategori, men det er som om, der er opstået en ny bevægelse, en ny øh, bevidsthed om, at folk bliver nødt til at stå sammen om det samfund, de gerne vil have. Og, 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 i det skal der være en eller anden form for fællesnævner, og der har vi fornemmet, at fællesnævneren er frihed. Fordi frihed kan, kan overkomme mange af de diskussioner, de nu knudder der er, i, måske indvandringsdebatten og så videre. Ja. Øh, og, og, samtidig kan det også være en vejviser for, hvor vi gerne, hvad for et samfund vi signalerer, vi gerne vil have i fremtiden. Hvorfor, kan man, Hvorfor? Nå, kan man bare... Generelt, når man kigger på, du ved, der er så meget snak om sådan, de seneste 5-10 år, du ved, sådan, omkring politikerled du ved, folket, mm. der er afstand, med lang afstand fra, hvad det, folket til politikerne. Jeg har lidt mærket lidt, at du ved, personligt selv i hvert fald, der er mere mistro, jeg har mere mistro til systemet og til politikerne, for du hører sager om det ene og det andet, og så har de ikke fortalt det her, så er det skjult det der eller et eller andet. Er det, har det været noget, du ved, der har været råden eller noget til folk, de for, altså, føler, er det noget, der brænder i folk, du ved, der er med i mellem black? Oh. 100 procent. Jeg tror, grund til, at jeg valgte at, at, at gå ind i det på den måde. Det er, at jeg har selv mange år siden, faktisk 2001-2, hvor de begyndte at snakke om øh, Irakkrigen og, og hele den opspillede og efterspillede ja. og, og, og så videre. Ikke? Øh, og efterfølgende har der været så mange forskellige eksempler på, hvordan øh, politikere bruger staten til, når der opstår forskellige begivenheder rundt omkring, at indskrænke borgernes øh, frihedsrettigheder. Og det er bare sådan sket gradvist. Jeg, jeg føler at for eksempel, den der kamp mod terror er blevet brugt til også at gen indskrænke indskræn generelle befolknings frihedsrettigheder og øge statens ja. overvågningsmuligheder osv. på bekostning af folks generalfrihed. Ja. Og øh, det er en ting. Og jeg tror, der er mange folk, der løbende har mistet tiltroen til systemet på den måde. Jeg har i mange år ligesom lagt med politiske. Ligesom, aktivisme til side, fordi jeg var gået ind i musikbranchen, og jeg følte ligesom, okay, der var der. Men da jeg så en aktiv bevægelse af folk, der er ligesom, når man gik og snakkede med dem, man kunne mærke, okay, det er de er utilfredse med, det er det store system. Det er, de ser sig selv som en lille prik, i, der bliver domineret i verdenspolitik af, folk, der vi på en eller anden måde har givet, afgivet noget, af vores suverænitet til, og så, som, så bestemmer nogle ting helt oppefra. Det har vi også jo. Altså. og, og og det er det, jeg føler mange af de her frihedsbevægelser og de folk, der støtter op om Men in Black, er udtryk for. Eller det, som folk kalder for konspirationsteoretikere osv. Når man fanger essensen af, hvad folk, der støtter op om konsent, konspirationsteorier, hvad essensen af deres kritik er, det er, at de føler, at magten er for langt væk for folk, og den er givet til multinationale organisationer eller selskaber osv., som ikke har vores... Bedste, altså folk, okay, ja. generelt folks bedste interesse for øje. Og det kan godt være, at de, de, da jeg for eksempel var med i de, DR2, jeg tror, det var deadline, hedder det, ja. efter der var opstået øh, nogle ting ved vores mm. demonstrationer. Så det, jeg prøvede at forklare, det er, at det her, en af til, at jeg også går med, det er, at der er nogle folk, der har nogle politiske aspirationer, det kan godt være, at de ikke har deltaget i politiske processer, eller måske ikke bevæger sig ind for de samme offentlige diskurser, som det hersker i samfundet, men de har legitim ret til at mene, det de mener. Og, og deltagelse i de her ting, kommer også til at retningsbestemme deres kritik og, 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 og give dem et, et bedre sprog og kunne kommunikere med resten af samfundet. Ja. Det man oplever nu på sociale medier <coughs> i forhold til øh, folk, der er fuldstændig imod ligesom staten og, og regeringen og statens. Øh, og den, det de kalder for den globale elites dagsorden i forhold til coronapolitikken, ja. og ikke sygdommen med politikken, er at de... Øh... Lad mig lige prøve at spørge en ja. anden, så kan du komme tilbage til dig. Forstår du, nu, nu har I en masse opbakning, så ved I, I, kommer i store tal, folk ser i alle de store byer og små byer i her landet, men forstår du så også dem der er den der store modstand, jeg også får for fra folk, og den her meget sådan, skal vi sige, stigmatisering, der er mm. af, black, og folk, der er en del af det, folk, der går op og står omkring det, jeg ved. Ja. Yeah. Jamen, det er lige det, jeg vil sige, fordi det, man oplever på sociale medier, er ikke den diskussion, der er mellem de folk og det øvrige samfund, der, de folk, der ligesom ikke accepterer den gældende dagsorden, og når de så diskuterer, det, det er en meget voldsomme diskussioner. Folk, de, folk har ikke de samme, føler jeg ikke. De har ikke det samme sprog, de skulle tage ud fra. Og når de så har, så er debatten også virkelig betændt. Altså, det, ja. er, er, det, det, det er faktisk en af kritikpunkterne er selve, selve den frygt, der hersker i debatten, og, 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 og hvor en, intensiv folk debatterer, mhm. og hvor hvor, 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 ligesom, hvor de kan, retorikken hurtigt kan blive, hvor hurtigt de kan lukke af, hvor hurtigt de kan dismiss folk. Det passer ikke op mm, i virkeligheden. I hvert fald, det er i hvert fald lidt uønskværdigt, for et demokratisk samfund, at folk overhovedet snakker sådan der med hinanden. Yeah. Mm. Jeg ved ikke, om jeg har set den der video med Eric Clapton, der lige er ud. Eric Clapton, han, han, jeg han, var, jeg han var skeptisk, og så er han blevet vokset ned, han, efter han tog anden stik, så har ligesom, han mistet mange funktioner i hans ja. arme, så har han gået ud og sagt alle mulige ting, men hans position er netop at prøve at være mellem dem, der er kritiske, og dem, der er, ligesom accepteret. Fordi vi bliver nødt til stadigvæk i fremtiden at kunne eksistere sammen, og, og han mener, og jeg respekterer ham virkelig for den her position, fordi det var også en øjenåbner for mig, at hey, lige pludselig står vi her, og, og står på to lejre, og står og råber og skriger hinanden og sådan noget. Ikke? Og så hele målet er, at vi skal ud, og få lige afslutte hele det der Men in Black, det er, at vi skal gå ud og, og prøve at, at skabe en platform, hvor vi kan snakke med den brede befolkning, og få dem til at forstå, det handler ikke om coronapolitikken, det handler om, om øh, ligesom, systemsvigt og systempolitiker lede, og vi skal prøve at ligesom, organisere samfundet anderledes. Så, så, for dig, hvad handler det så mest om? Handler det så mest om, at... Systemskifte. Systemskifte. Ja. Så det handler slet ikke om, om, om at, om corona... Det handler det også om, fordi, er, fordi at systemet eller? prøver at, at, bruge corona som anledning til at gennemføre en masse ligesom, øh, af deres egen dagsordner. Og, og, det er derfor, at det her det er også måske anledning for, at vi, vi nu kan tage et, et standpunkt og sige, hey, hvor er det, vi gerne vil i fremtiden? Hvorfor skal vi hele tiden tage for givet, hvad vi får serveret, når vi vågner op til den her politiske verden? Men jeg synes også, at man snakker om det der med havde ikke også? den måde man plejer normalt før i tiden at diskutere, det plejer at være face to face, det plejer at være at man mm. snakker om tingene. Men ja. nu er det jo blevet til, der er en der laver et post om et eller andet, hun ja. har en holdning, ja. folk, de sidder og dræber hinanden i kommentarerne, ja. det er en kort kommentar, det er ja. fucking et eller andet. Det ved du, ja. men der er ikke folk, de, de, det er som om de har smidt deres evne til at du diskutere væk, og så er det bare, du skal bare have min holdning, og det er kun mig der har mm. ret. Jamen en af vores kritikker mod hele det med restriktionerne ja. var netop at man, man skilt folk ad, men man, man, man nærmest tvang folk til at kunne sidde og diskutere bag en skærm. Altså man fjernede noget af den der mellemmenneskelighed ved at, at res skabe restriktioner for, at folk kunne møde hinanden face to face. Og det gør også unægteligt noget ved hadet i samfundet. For hele sidste år, mens man lavede restriktionerne, ikke, så var der nogle meget store politiske emner op på verdensplan, især i den vestlige verden, mm. ikke, med, med både MeToo yeah. og med Black Lives Matter. Yeah. Og den måde, de ting blev diskuteret mens folk var under restriktioner og lockdowns, ikke var heated, rigtig heated debatter, det det. polariserede debatter, som nu et år efter, ikke har efterladt folk i to bobler, der nærmest ikke kommunikerer med hinanden, og bare stadig er outrage. Ja. Det er også en del af elitens plan. Det er også, at, at, det skal være sådan. Det er jo også, ved, for eksempel, jeg kan huske Pia Kærsgaard, hun, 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 siger, at der er ingen racisme mm. i Danmark. Sådan, hvordan kan man, du har aldrig prøvet det selv før nok, men hvordan kan du gå ud og så sige, at der er ingen nogen, og så tale for 6 millioner mennesker og sige, at der er ikke nogen. Men jeg nogen. tror, sådan, igen, det er igen ja, i mit forrige program, øh, jeg havde, ja. om ghetto-loven, ikke? Ja. Der snakkede vi om... <laughs> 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 der snakkede vi om... Hvad øh... <laughs> er det, der er sjovt herude? Altså, det er ham, det, Ibrahim, lad os se. Nåååh! Eller så. <laughs> <No>. <laughs> hey. yes, no, rigtig. han sidder der, eller han sidder der, eller han sidder der. jeg har navn rigtigt. Han gemmer sig i rummet. Uh, men i... Lad os bare tænke på for de forrige ja, men, program. I, I, I et af mine forrige programmer øh, på podcasten. Ikke fordi jeg skal lave så meget reklame for den hele tiden. Fyr, men, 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 jeg glemmer, hvad vi snakkede om. Get to loven. Ja, hvorfor hvor, hvor kom vi ind på det? Jeg, jeg snakker om racisme. Nå ja. Øh, nej, I et af de forrige programmer og afsnit, jeg havde på Sofistikeret, ikke fordi jeg hele tiden skal lave reklame for den, men der, hvor vi snakkede om racisme, der kom jeg også frem til, at selve racisme-debatten, er, altså det var i hvert fald et af mit standpunkt. Ikke? Ja. Det har vi en meget hele diskussion omkring. Absolut selv med racisme begrebet Er også blevet så betændt Så det er blevet et politisk standpunkt At sige om man er racist Eller om man ikke er racist Om vedkommende er racist Eller hvem kan Ikke er racist I stedet for at diskutere Hvad det egentlig er For nogle hændelser Eller oplevelser Man diskuterer Fuck dem Føler du at mm -hmm. Mette har, har brugt det hele det her? Så hun, hun har brugt det siden Jeg Nå, ved man, ikke den. Siden før hun blev statsminister Hun har kalkuleret hele vejen der er også, Alt der er også, hvad hun laver der... Der... Fra makralmad Til at blive vaccineret Af en med tørklæde. Alt er Film. Ja, specielt det med film. Tøklader. Film. efter, efter der har været den der store sådan orkestrerende okay, så til de begynder at overtage DF og sådan nogle andre. Det har de ikke film. film. De har overtaget. Film. Fuldstændig. De har overtaget det. Yeah. Fordi, jeg kan huske, at mine forældre, de snakkede om det. de kom i 93. Øh, de første, du ved, lige de første 10 år, vi var her i Danmark, de var sådan, du ved, øh, og faktisk endda længere frem, de var socialdemokrater. Altså, de du godt lige, du ved, ham der er den gamle statsminister, hvad han, øh, jeg kan ikke huske ham, men i hvert fald, det var... på øh, Poul Nyrup, dem, Nyrup, Nyrup lige præcis, Der var nogen, der tog, der tog, der tog sig af sig, og så de var meget taknemmelige, for de blev taget velkommen rigtig godt, dengang de kom til Danmark den tid. Nu, de vil ikke stemme på det socialdemokratiet, de vil ikke have noget med at gøre. Men, ja, men spørgsmålet er også om, om øh, altså, når du først kommer som flygtning, yeah. så ser du på politik på en måde. Når du har boet i et andet i noget tid, og ligesom, så ser du også måske på politik på en anden måde. Og spørgsmålet er også, om minoriteter, etniske minoriteter nødvendigvis øh, skal stemme på partier, der har indvandrervenlige øh, holdninger. Mm, men... Altså, behøver, behøver indvandringsspørgsmålet være ligesom, hovedspørgsmålet, når du vælger politisk standpunkt? Det er bare, det er bare et åbent spørgsmål. Og er indvandring, flygtning i debatten... Og integrationsdebatten, har de noget med hinanden at gøre? Hvor meget har de med hinanden at gøre? Skal de have med hinanden at gøre? Det er et godt spørgsmål, det er faktisk rigtig Det er sådan nogle spørgsmål, man skal stille, fordi jeg tror, når man koger alt det hele sammen, så er det nemt nok at sige, alle som turister, de kommer for at knappe det hele. Slap lige fucking af, mand. Ligesom adskil tingene fra hinanden, så man nemmere kan diskutere. Men der er nogen, der ikke har interesse i. Er det derfor, du altid har gået op i give folk, som ikke har en, en, stor stemme i samfundet, en, en større stemme, f.eks. med sorte form, for, f.eks. med din pladserskab, fordi at man før i tiden, i start, inden BOC, inden Chef uh, Records kommer, inden du begynder at få en pladserskab, så var det jo meget på deres præmisser. Det var pladserskabernes præmisser, ja. og det var de folk, der sad der, de tog kun ting, og også, det betød også sprogligt, de folk, der ikke, ligesom, der ikke sprogligt lavede musik på samme måde, som de synes var fedt, de, de kunne ikke komme ind. Okay. Og, men igen, da teknologien blev demokratiseret med, ja. at folk, øh, alle sammen havde lydkort, alle sammen øh, havde mikrofoner, og efter noget tid lige pludselig, alle sammen kunne købe billige kameraer, og lige pludselig var der YouTube, bang, ja. ved du, hvor meget, de der, bare de der ting, jeg nævnte, ikke? det gjorde, at alle de der folk, de mistede deres magt. Nu, ja. nu ja. folk, de I... mistede der deres mark. Folk, du kan lave ja. musik, nu bare udgive det selv. Der er mange steder i de her forskellige boligområder, hvor du kan få, du kan... der er studier i, i fritidsklubbe, der er studier i, i gymnasier og ja. så videre. Det begyndte og... at komme i nullerne, jo. I nullerne begyndte at komme, og det blev intensiveret i løbet ja. af 10'erne, da, der, der, der kulturen også tog fat. Men, men allerede i nullerne blev fundamentet for, at rapkulturen kunne vokse endnu større lagt, jo også. Fordi kulturen bare kom på brevet, og ligesom folk fik mere og mere interesse og for det. Og det kan også. spredes helt vanvittigt. Ja. Først var det sådan bare gennem YouTube eller gennem links eller Facebook. Nu senere blev det til Dropbox, som jeg ikke rigtig har forstået endnu. <laughs> jo, men, men, YouTube gjorde, at du på det tidspunkt... Igen, man skal hele tiden vurdere markedet også i forhold til, hvordan det er på, på det givende tidspunkt. Ikke? Da YouTube kom, ikke? der havde markedet også en krise med, at de ikke kunne, de havde ikke kunne sælge musik i lang tid. Der havde været download-ting ja. og så videre. Ikke? Og det her streaming var lige begyndt at komme. Ikke? Men da YouTube kom, der kunne folk bare smide musik direkte med video, som var mere appellerende at se på, ud, og så kunne de konkurrere med, med Spotify-views ja. øh, osv. Så, så, så lige pludselig fik labels interesse i at signe de folk og konvertere deres YouTube-views om til øh, Spotify-streams. Men apropos med labels de artister, der Altså hvem, hvem havde du sådan fast igennem øh, dine øh, plads altså, Der er selvfølgelig de ja. mellemfingre, Ja, altså vi startede ud sammen også Mellemfinger. Ja. Yeah. Så der arbejdede sammen med Kevin, så arbejdede vi sammen med Hassan Charles og mm -hmm. øh, Jonas Benjamin. Så vi arbejdede også sammen med Slyman. Ja, han var også manager for... I, i ja, i hvert fald vi udgav hans musik. Ja. Øh, yeah. uh, gennem pladser, skal vi Og så var der også... så er der også alle dem, der er under payment nu, dem vi kan også yeah, siger. ja, det 11. kom, ja, de, Så det, der også skete, var... Altså, nu bliver det en meget lang ting, ikke? Men så altså hvis jeg skal ramme alle sammen op, ikke, så bliver det virkelig mange. mennesker. Ja. Men det, jeg gjorde også blandt andet, var også at øh, folk, der stod i samme position som mig, gav jeg også mulighed. For eksempel i starten, der havde jeg samarbejdet med Force One, gennem de sidste første par år, da de var der. Æh, jeg havde samarbejdet med nogen, der hedder Privilege. Æh, og på den måde var der også andre folk, der ligesom fik lov at udgive via de kanaler, jeg havde. Æh, og så havde jeg arbejdet selv med sådan en del folk der, da der, der var sidst så oh, mange. Okay. Altså, det kan man, det kan man se her. da det blev Heritage, fordi det var sammen med K1. K1 han han var, han havde ikke udelukkende interesse i at udgive kun øh, äh, rapmusik osv. Han har meget, ligesom, han kommer fra en musikalsk baggrund, har en meget større ligesom, musikinteresse. interesse. Yeah. Vi, snak æh. vi, snakker, med, vi, snakker, vi, snakker om, Kevin ligger beatet normalt. Mm, mm. Ja, produceren. Ja, det var ham, ja. Yeah. jeg startede Grounded sammen med. Yeah. Ja. Og, men da det så blev Heritage, og jeg var ligesom, øh, mere alene, så automatisk gik jeg over til det, jeg forstod mest, og det var rap og hiphop og så noget. Yeah. Men Grounded, I, I var også med til at udgive mange af de her Molo-sange, yeah. der, der var i tiden. Og det yeah. var så gennem... Molo, Molo, og først Mellemfinger også så Molo. Ja. Yeah. Det var det med Sony. præcis. Var top, der, der, var, der var mange... Det var <laughs> en god sang. god sang. Det var det. Det er sjovt, du har, du har altid været ved de store, men du har bare siddet i baggrunden. Ja, yeah, fordi, altså, du det var også derfor, jeg stoppede med rap, fordi ja. jeg tænkte, at her kommer der en ny generation af folk, der er en helt ny lyd, ja. altså, de kommer til at de har potentiale til at gå Nej. som hele vejen. Og jeg kan godt blive ved med rap, og jeg kan måske have en eller anden lille karriere, ikke? men så vil jeg ikke kunne være aktiv nok. Og plus, hvis du selv er artist, og du arbejder med artister osv., så, det så vil altid være en eller anden, der, som der er, ikke? Så, så, jeg tænkte, ligesom, lad mig bare lægge min artist ting ligesom, lidt væk. Så lad os bare arbejde øh, og få kulturen frem og hjælpe drengene. Nej. Fordi de havde, altså de jeg, kunne, jeg følte, de havde potentiale til og gå hele vejen. Og det var, altså, det, vi stod ved et springende punkt, at det hele skulle til at åbnes. Så jeg følte, det var ligesom... Men, det er også men, fedt. men nu, nu, hvor jeg føler, ligesom, okay, nu er det helt sat. Nu, ja. nu føler jeg også, at ja, samfundet har ændret sig. Det jeg føler jeg. også, igen, jeg har noget at snakke om. Plus, lyden har ændret sig. Rap er kommet tilbage. Ja. Der er genre nu, ja. som er nu, nuværende genre, hvor du kan rap øh, uden nødvendigvis at du kunne synge. Ja. Jeg kan ikke få noget at synge. Nej, altså, det kan jeg ikke. Jeg har prøvet så fucking meget. Ikke? jeg kommer til at jeg måske udgive nogle ting, hvor jeg har sunget lidt, men jeg føler at jeg slet ikke det med ting. Det er også derfor, jeg lader det lidt ved, fordi jeg, alt det der autotune kom og så videre, ja. jeg kunne ikke, jeg har ikke kunne finde en, en ting, der ja. er. Prøv, prøv, hvad, synes du egentlig om autotune? Jeg jeg synes, det, den der... det, det, er en del af musik nu. Ja. Det er bare en del af det. Ja. Ligesom, det. Er, der der er nogle genre, de har bare autotune. Jeg hører det knap nok. Ja. Mm. Nogle gange ligger man selvfølgelig mærke til det, ikke? men ja, ja. det er bare, hvad der. Nu er det bare blevet en del af musik, og folk, det er ligesom, Altså folk tæller autotune mens ja. de ja. Altså, jeg, jeg har det sådan, jeg, jeg ser det som instrument, ja. som kan bruges på lige så meget som Præcis. en guitar eller trommer eller, yeah. eller, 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 klaver, hvor I, folk skal forstå. Altså det her, det, er, som du næsten siger, det er nærmest en genre for sig selv. Det er det, og, vi, og så er det legit nok for folk at sige, men jeg kan ikke lide, når der er autotune på fint, du kan ikke lide det der musik. Præcis. Sig. Fin fint nok, ja, yeah, so what? Men det er også bare sådan, rap, det har aldrig været en genre. Nej, nej. Rap har altid været mange forskellige ja, genre osv. Ja, ja, og, og, og jeg tror, rap er blevet så stor, ikke? At, og er blevet så blandet sammen med så mange andre undergenre og ja. så videre, ikke? at det er ikke længere det, det var før. Nej. Altså, jeg vil sige, nu vil jeg for første gang, føler jeg lige kom frem til en tanke, ikke? fordi jeg har, jeg kom har med. længe snakket om, at da den her nye bølge kom, ikke? det var samtidig en bølge af europæisering, af, hvor man kiggede på inspiration, ikke? kiggede på Europa, resten af Europa, i stedet for at kigge på USA. Og med tiden, så er rap også på en eller anden måde, det er bare det løsrevet sig fra hiphop-kulturen, og i og med, at den også er kommet ind og bare blevet en mainstream-kultur, og har, har, måske mistet sit orientering i forhold til USA, så er der bare en masse andre elementer, der kommer med ind, og så er det ikke længere, folk føler, at det er ikke fundamentalistisk i forhold til, ikke skulle synge på et beat ja. og så videre, fordi deres orientering mod rapkulturen er en anden end, end, end den der originale amerikanske. Fuldstændig. Vi har også fået en kæmpe inspiration fra Frankrig, der kommer kommet med en sang, der er ikke, og, og England, UK og, også. Og afrobeat-lyd, og som selv UK-lyd, og så de der ting, der så altså, trængt ind igennem Europa og blevet til nogle andre ting i Holland og i, i Tyskland ja, ja. og så videre. Ikke? Og nu er Spanien og Italien er også kommet med. Der sker ja. mange ting. i ikke? der er ham der, Murder. Murder er, murder, er sindssygt. Ikke? Han, han er en tyrkisk rapper fra Holland. en ja. Han rapper Holland, ja. havde succes der. Og i Holland blander de også rigtig meget engelsk i nogle gange. Ja. Så begynder han at lave blandt tyrkiske ting ind. Så begynder han at Så har lavet tyrkisk musik nu også. Fuldstande. Han lavet musik, der hitter samtidig i Holland. Og, og, i Han så mange På samme tid. Ja. Og han der har også gjort det fra Tyskland. Okay. Og det, det, er det nye ting, folk hitter med samme musik i forskellige lande. Ja, og der er også hans musik er hjernedødt. Fuldstændig, fuldstændig. Han er, blive en af mine er han er en med en af de med Med Tim Wayne. ja, med den der. Body. Han har, de har også lavet en remix. den Den bedste, version af den. er, det er, både tyrkisk og, hollandsk, jeg, ved ikke. Jeg, jeg ved ikke, om murderer, er, Jeg kan ikke huske, hvad, om han kun rapper tyrkisk, eller om han også rapper no, hollandsk. det er begge dele. Han, han blander, han blander meget som, yeah. Jeg tror, jeg skal høre hans men musik. Han, bro, han, er, han, er, fra Holland, ikke? Yeah. Ja. Men nu er han er blevet... Jeg har hørt, jeg ved ikke, om det er rigtigt, om det er fake news, men... hvad øh, hedder det? X-Factor dommer yeah. i Tjekkiet, bro. Det er koldt. Ja, han har jo The Voice uh, eller noget. Det er der, hvor de vinder sig om med stolen. Oh, yeah, okay. yeah, yeah. Yeah, yeah. Det er det, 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 det yeah, yeah, han er bedre for. Voice Junior. Lige præcis. Eller så I også. jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Okay, så han har været... han er kæmpe. Han er gigantisk. Og, og igen, han er en, Hele Europa. en europæisk artist, ja. fordi han, er, han laver europæisk musik. Fuldstænd. Det er vildt nok at tænke på. Okay. Og en anden ting, der er i mange forskellige lande, og så videre, som vi har snakket lidt om det er corona. Og, mm. og i og den her podcast, så, så er det nærmest coronabod, for vi har alle sammen haft det her corona på, på ja. et eller tidspunkt. Du, du har lige haft det. Ja, jeg har lige haft det. Hvad var din oplevelse med det? Gør det kort. Ja, kort. Jeg havde ondt i venstre arm. Lidt. Der var der agtigt, som om man har været vaccineret. Oh, jeg ja. var ondt der, og så fandt jeg ud af, at jeg ikke kunne lukke noget. Og så var der to dage, hvor jeg også havde hovedpine, men de to dage, det var sådan lige der, hvor jeg fandt ud af det, og jeg, jeg blev testet og så videre, ikke? De to dage, den ene dag jeg gik jeg 19 km, den anden dag jeg gik jeg 15 km i solen, hvor jeg ikke havde drukket nok væske. Så den ah, blanding af det, mm. Det var det eneste, jeg havde. Sindssygt. Jeg var ikke rigtig, jeg var måske lidt sløj i halvanden dag på et eller andet tidspunkt. Har det ændret din mening i forhold til, også din position i forhold til mindre blæk og så videre, og hvordan... Øh, staten og regeringen. Ja, er, altså, jeg har hele tiden det. troet, at corona fandtes. Jeg tror, at corona er en virus, de har skabt i Wuhan-laboratoriet. Hvem, der har skabt det, ved jeg ikke. Mm. Det er min holdning. Og hvorfor, siger, så og hvorfor er det, du tror det? Fordi der er mange beviser. Altså, der er ikke mange beviser. Der er mange ting, der indikerer på det. Indikerer, at sådan... Og, og jeg føler, at det, de har brugt den til, corona, ja. ikke? Det, de kunne lige så godt selv have skabt det. Fordi de har, det har været en gave for dem, der vil have magten. Nå. No. Men om det er det ene eller det andet, så findes det. Mm den findes åbenbart også i forskellige varianter. Ja. Nogle bliver ramt hårdere, nogle bliver ramt mindre hårdere. Og så er der ja. også lige kommet, jeg fandt den i går, en ny tysk undersøgelse, de har undersøgt 350 uh, PCR-testede ja. patient, -test, patienter. Og i forhold til PCR-testen, siger de, at den har selvfølgelig en masse usikkerheder, men den kan lokalisere virus, men det kan ikke sige noget om, hvorvidt den smitter eller ikke. Okay. okay. så det de instrumenter, der bliver brugt til identifikation af corona, Antigen-testen, som er 50% øh, ja. øh, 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 falsk positiv negativ, hvor fuck det nu ja? Og PCR-testen, de viser jo ikke engang, hvorvidt du kan smitte eller ikke. Så corona, altså det her, at have fået det og have hørt en masse folk have det, har ændret min opfattelse af, altså man, man skal se mere nuanceret på det end bare at sige, åh, oh, dødelig virus, vi skal alle sammen fucking burs ind. Jeg var i starten af den overbevisning, at det var, det var ligesom dem der kunne være hårskram, der var i risikogrupperne, der skulle ligesom beskyttes mest. Og det er stadig min overbevisning. Jeg tror også, Hassan burde være en af dem, der blev beskyttet mest, fordi Hassan er om der var død i, to. Hvordan, jeg havde det forfærdeligt, ja. men, Har, du en sygdomshistorik historik i forvejen? Ja, jeg har en sygdomshistorik, men ikke noget, der, har noget med det at gøre. Hvor beskud din oplevelse med det? det, var, forfærdeligt. Det var noget af det mest forfærdelige, jeg lavede. Fordi du ved, jeg kunne ikke komme ud af min seng. der var bare sådan noget med, at jeg skulle gå på toilet. Min krop var så udmattet. Jeg kunne, I hvor lang tid? To år. To, hele, hele, to uger? To, hele to uger. 14 dage i streg, jeg kunne ikke. jeg kunne ikke lukke noget, sagde jeg det. Jeg kan stadig ja. ikke lukke noget, men det, kunne, det, er også kun 15 dage siden, jeg fik det konstateret. Ja. Men efter en uge kunne jeg gå ud, ja. og jeg kan, bare ikke lukke noget. Jeg måske det er, få 2 procent. Det tager jo lang tid at men du komme kan heller tilbage. ikke lukke noget. Hvor lang tid siden har du haft det? Jeg havde det i januar. Jeg kan godt lukke noget nu. Det ja. tog mig, jeg tror omkring marts måned, og så begyndte jeg at kunne lugte normalt igen. Ja. Så altså, jeg oplevede meget det, det, samme som dig. Jeg var, jeg, jeg var meget syg i 6 timer den første dag. Okay. Og så havde det fint efter. Har det var Ja, feber. Jeg er feber. Men også for mig, jeg havde ikke haft feber siden 2012 før, så det ja. var, okay. det, var mær mærkeligt for mig bare overhovedet. Men uh, ellers der var bare smag og lugt. Men det der smag og lugt, det var væk for mig en måned. Okay. Og, ja, og, og det er cirka... Hvor du sagde, at du, havde fået det 80% tilbage nu? Ja, jeg har, jeg, jeg har cirka fået begge dele tilbage 80%, for jeg kan mærke nogle gange, når jeg spiser noget, <laughs> jeg, kommer ja. kan komme i nogle gange. Så det er som, jeg ikke kan smage det hele, heller, det er som, jeg heller ikke kan lugte det hele. Og så jeg kan der. smage, jeg kan ikke lugte. Altså, det er jeg kunne syg, Men det plejer at hænge sammen, de der ja, tænker, men er der heller... er, også nogle ting, øh, uh, ikke, jeg ikke kan smage 100%. Okay. Men, men, men det er fordi, det, det, er de ting, der hænger sammen med lugtesansen. Fuldstændig. Men, fuldstænd. men det bare er bare et tjerne, man. Jeg kan ikke lukke en skid, man. Det er det, oh. der med, du ved, når du gerne vil have et godt måltid mad, det der, du ved, når du lugter til ja. det, du får mere lyst til at spise ikke, det. Du ja. tager bare ja. film på for sjov. Men okay, du tager du heller ikke på for din egen skyld. Men alligevel, du vil gerne lige... Jo, oh, selvfølgelig egen skyld. Jeg er også egen skyld, 100%. Eller jeg er blanding. Men i hvert fald... Det skal der gik forbi. præcis, præcis. Du kender jo godt, for eksempel, hvis du går forbi, går en pige eller en kvinde, og hun ser godt ud, og så du kan lukke din hvad hedder det, parfume, lige pludselig, du ved, så, så bliver hun meget pænere lige pludselig, eller så bliver det en helt anden oplevelse. Også med mænd, eller noget du ved, når du går forbi folk, du ved, når du du ved, den er sådan en shot. Eller bare folk, du er sammen med i din hverdag, du kommer til dem, og du dufter godt, det, det, ligesom, de bliver også glade. Ja, ja, præcis. Jeg kan huske, jeg, købte en ny parfume her forleden, og du var sådan en universal parfume, hun sagde til mig, okay, den her, Øh, den, den, gør sådan, at pigerne vender sig om, ja, ja, det er fint salgtræk og sådan noget. Og så møder nogle veninder, det er det første, jeg siger til mig, okay, 100% mig, når jeg skal ud i supermarkedet, den her skal han på. <laughs> man skal finde konen sådan her, nummer 1, 2, 3, 4. Ja. Slap af, slap af, af, vi skal gerne eller andet. Men øh, noget andet, der sker for tiden og så videre, det er selvfølgelig EM. Oh, yeah. Også alle tre, vi, øh, vi, vi, elsker fodbold og så videre. Og i år, for dem, der ikke helt har forstået det nu så er det første gang, der slutrunden i Danmark, den, EM, den er fordelt over sådan 12 lande. 12 lande. Ja, de har prøvet det en gang før, hvor de var over 2-3 to, to, lande, ja, ikke 2 lande, ja, ja. Tror jeg. ja, det er de prøvet nogle Ukraine og ja. Polen, Okay. Ja, De har ja. Belgien og Holland i 2000, for eksempel. Ja, præcis. Men øh, det er det første gang med så mange lande, og en af værtsbyerne byerne er selvfølgelig København, som, som vi er i. Og til den allerførste kamp i København til EM, så var det jo kampen mellem Danmark og, og Finland. Finland. Jeg var på det tidspunkt øh, på Aarhus Stadium, hvor der var storskærmsarrangement, du var... Jeg så det nede på, hvad fanden var det, det var? En eller anden form for café, restaurant. Ja, yeah. oh, hvor kunne du, huske, du sagde. Ja, jeg var, det, var hjemme hos en ven, der havde fødselsdag. Ja, ah. ah, helt sikkert. Ah. Og du ved, det, det, ligger op til den største, øh, hvis vi lige snakker om den kamp, du ved, der blev lagt til den største fest, alt muligt, du ved, Danmark, de første kvarter 20 minutter, Øh... Ja, jeg var i byen, ikke? Inden jeg tog over til min vens fødselsdag, Så gik jeg igennem byen, igennem Nyhavn, ikke? Jeg ja. Mister nej, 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 inden for kampen. Okay, der, okay, ja. Inden Optank. kampen, der var folk over det hele. Kun røde, rød over det hele. Sindssyk. Folk var hele. jeg tænker, wow. Der var wow. kæmpe, kæmpe. Også, også, mig, der på vej på station, forstår du? Det var helt, helt vanvittigt. For normalt, når tænder sig AGF, forstår du? Jeg, jeg holder meget med AGF og ser dem meget. Øhm, så er der, man ser det den her, det var hele byen, for hvis det ikke var dem, der tog station, så var det dem, der skulle se det alle mulige steder. Sådan. Ja, ja, præcis. Øhm, men så rammer vi, vi tog den, kampen, du er, der sindssygt stemning, folk de stiv og så videre, og så, så lige pludselig omkring, inden ved, omkring det 20. minut og så videre, så falder, så falder Christian Eriksen lidt om. Ja. Og det er da sindssygt, og i starten, jeg ved ikke, om jeg Antics. tænkte, jeg, jeg ved ikke, jeg tænkte jo sammen, okay, han er sikkert bare faldet, han han er blevet flikket sk skadet. det var egentlig også sammen med ham, blev ved med at sige, han er død, han er død, så begyndte han at filme, ikke? Jeg tænkte, det var der, jeg ligesom, <laughs> det var ikke helt gået op for mig, jeg, ja. jeg så ham ikke lige, da han faldt, ja. så han det måske 20 sekunder efter, ja. Ja og han blev ved med at, sådan, at filme, og, yeah. sådan, der, han, dør, og han blev ved med at køre den, og sad, han, bare, jeg, bare, kunne ikke sige noget, jeg så bare fik, fik på skærmen. Han, han, fik jo også, altså, det der så sker er jo, at han, han, selvfølgelig fik det der hjertesop. Jeg har heller aldrig set en, du ved, en optakt, så stor fed fest, og så de pludselig, yeah. du ved... Antiklimax, altså, altså, det var sygt at se spillerne, de yeah. andre spillere, ikke? jeg fik det så dårligt, der gik på dem. jamen, man får helt ondt, du ved, yeah. forstår for helt, det? man sidder og tænker yeah. om, åh, oh, kan vi vinde VM, og alle sammen, alle begynder at tro på det, okay, yeah. vi kan vi vinde VM? Yeah. Og nu bliver det helt... Ja, nu, nu øh... der er der ikke noget. Men, ja. og jeg føler, at Laudrup, ikke, han sagde det mest close, lige da de kom tilbage til studiet, hvor de afbrød det. De kom ja. kom tilbage til studiet, han sagde, at den der kamp skal bare lukkes. Ja. Og, og Fuldstændig. Ja. Og jeg tænkte bare, selvfølgelig skal den lukkes. Fuldstændig. Det var ikke et spørgsmål. Lige pludselig står de fucking på banen igen, man. Det er knækket. Ah. Også bare sådan, du var i manden, mens hele verden ser han for hjertemassage. Hvor jeg stod og kiggede ham der, Thomas Delaney. Ja. Mm. Han havde ikke tårer i øjnene, ja, Han kom tilbage på banen, alle hans skud, de var helt fyn. Yeah, yeah. Ham der, Jonas Vind, han kunne ikke engang stå på sin ben. Han blev skiftet ud med det samme, fordi han kunne, altså, han kunne ikke ham og Simon Kjær, de blev skiftet ud, fordi de kunne ikke rumme det. De var nødt til at blive taget ud. De kunne, altså, de var bro, men, men igen, det, der, det, det, er bare money talks UEFA, forstår du? Jeg har været et andet tidspunkt, hvor jeg var nede så Dortmund Monaco på et tidspunkt, hvor der var et, <laughs> hvor der var et <laughs> ja. bombeangreb. Uh, hvor? Hvorhen? Hvor, hvor, Mod Dortmunds uh, spillebus. Var det i, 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 i Dortmund? Det, hvad? Hvor var det henne? Det var, det var i Dortmund, Champions ja. League kamp, okay. men Dortmund mod. Det var et bombeangreb. For fire år siden, det var mod, mod deres spillebus ud fra deres hotel. Hvem fuck havde gjort det? Det var, sådan, det var også en skør historie. Det er sådan en fan, der havde sådan en idé om, at hvis han dræbte hele holdet, så ville aktierne på klubben falde helt ned. Og så vil han købe klubben på den måde. Wow, ordentlig konspiration. Det var Han oh, psykisk, jo. Han, har booket sig ind på hotellet, ah. boet samme hotel med dem, og så om morgenen, der vi mand, han har placeret tre fire bomber. <laughs> det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. <laughs> ja, det er skørt, det er skøt, det er oh, fucked up. Wow. Det, der så sker, det, heldigvis det, der kun sker, er, at, at der er nogle ruder, der springer i luften. Altså, så vildt var bomben heller ikke. Og, og så, er der en af spillerne, Mark Batra. Han uh, får sådan nogle, uh, noget, glas ind på armen og så videre. og det er jo så det, Fuck, der sker. Men jeg skal say, den, den, über... ja. Hvis du tænker yeah. dig godt om, så kan du godt huske den. Der ligger okay. mange, der mange år tilbage. Jeg har lagt mærke at folk, de husker en halv om halv, for det sker ikke rigtigt. Um men også, vi står på stadion, der er ikke nogen, kvarter der er ikke på, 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 banen og så videre, og så ser vi bare en tysk skrift, hvor de forklarer ting, og så bare en, en time for senere finder ud af UEFA, de siger, vi fortsætter bare. Nej. <l drummer> I morgen. Walla, i morgen, de sagde bare. Nå, no, i morgen. Dagen efter. Nå, no, okay, okay. Er det mest, det, det er det dagen, efter. dagen efter. Men, men her har vi også. Jo, de har givet dem 16 timer til at komme banen, ja, og, og tage 3-0. Lige præcis. Hvad fuck skulle de gøre? De kunne ikke, hvis de tog hjem, de ville måske bare alle sammen <laughs> lægge og græde ja, Hvis jo. der var bombe på stationen, og, og, der ikke skete så meget, at de har fortsat. Det var kun fordi, alle kom ind på stationen, forstår du? Ja, ja. At de, kunne, de, gik sige til at de lige på ja, Men mindre, ja. mindre var for du har fået, corona, så kunne det godt have gjort, det Ja, er. ja. Men det der, var, det, der var skønt omkring Mærke. det, der var jo, at, at, at spillerne, det var ikke fordi, at de bare, oh, okay, det, det, var bare det her. De troede seriøst, ja, ja. vi er færdige. Præcis. Okay. Vi bliver flækket. Men, men hvordan var kampen så? Så når du dem, så den, så Ja, ja, det er vanvittigt, vanvittig, Hvad så? Den, den, Hvordan spillede Dortmund? Dortmund, <laughs> fordi de det, det er svært at sige Fordi kunne De havde Bernardo Silva Mbappé Thomas Lamar Jeg ja, mener bare Kunne du ikke mærke Hvordan det Lad mig sige sådan der inden, inden kampen De havde sådan en, en fanshop Jeg tror der blev solgt Flere tusinder Tror jeg Med Mark Bartol øh, øh, Navnet du, Der var også øh, Rigtig mange dortmund fans Der tog øh, Monaco fans hjem til dem Fordi Monaco ligger ikke så langt Ved for Dortmund Og mange der har kørt derfra Og de havde ikke hotel og så videre Og så også kamp Det der skete Lige ind med kop til kampen Er at de synger også You Never know, Walk Alone i Dortmund. Og det der, det var kuldegysse, cool, forstår du? Det. det der, det var fuld blues på og så videre. Selve kampen, det var en vanvittig kamp og så videre, men det er svært at sige, for jeg kan ikke rigtig de sammenligne det med, med før. Og Monaco, de var også vanvittige dengang. En en, en, en han var 17 år, og var ja, ja. stor han ja, ja. var... Det var sin jubilæum, Jeg, var... jeg, godt huske det. jeg har fundet ud af at siden efter sin målskud, det er faktisk første gang, han lavede den der med, med armene. Okay. i den kamp. Ja, den kamp. Okay. Ja, ja. Så der var meget historie. Men ja. i hvert fald, nu skal vi så snakke så meget om de bedre oplevelser, jeg har haft. <laughs> <laughs> men øhm, oplevelse, bare det Det der med Eriksen, så kursen Men igen, UEFA, de viser bare,

Dengang, da de var med til, at I gør ikke det, det altid også kunne handle om penge. Og, så så er det så om folk, de husker på, når okay, det er faktisk svin. Ja. De begyndte at snakke om, hvad med brede fodbold, når pengene triller ned der og sådan noget. Og, nu kommer vi her. Også bare sådan en ting. giver den direkte tilbage igen. Her forleden, der var også en tilskud der kom ind på station. Jeg svarer dig, du så ham aldrig, for de kamera, de vifter, vifter væk. Men der er en, der dør, han er jævlig stop. Så zoome ind. Det er rigtig England-kampen. Ja, England-kampen på Wembley. Der er en fan, der, jeg tror, jeg, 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 Wow, nej, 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 nej. Det er en, der faldt fra tribunen. Nå, okay. Jeg faldt der. Der er ikke noget mere sovlige end det, eller mig, mig snakker om det en, der løber ind på banen. Vi er mest ja, ja, præcis. Ja, yeah, præcis. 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 <laughs> præcis. Det er normalt. Men, men min, min stemning for EM, den er kommet lidt tilbage. Hvad med os? Ja, den er begyndt at komme tilbage, efter jeg så Frankrig. Italien og Tyskland. Kom kommer til at vinde det hele. Jeg tror også, Italien kommer til at vinde det hele. Altså, jeg elsker Italien, fodbold, De er helt varme. Og deres forsvarsspil, deres... Bro, mig, jeg, jeg har, jeg altså de har de har bare domineret så meget, men de, også, de, har ikke haft nogen, de har gerne set dem mod et eller andet oh, nee, stil. Og men alligevel også i kvalifikationen, de vandt alle kampe. Ja, ja, ja. i Italien, de er Jeg har faktisk en spiller, du har en tøj på, du. du er en stor minenspiller, jeg har faktisk nogle romer på hold. Han er det eneste positive på mit drømmehold. Min, min manager ja. Yeah. holdt det er helt men de, de, gennem kigget. Måske smutter han. Ja, ja han smutter. Han Nå, han tager sig PSG, det tror jeg, han gør. Tager han sig PSG? Tager han ikke Juventus? Nej, det, jeg tror, det bliver PSG. PSG, de lopper på alle, faktisk. Var ja, ja. Lolder, og hvis også, han tager til, til PSG, bare. det bliver rigtig bullshit, jo. Ham der er ikke, han har meget stor for fremtid. Ja, yeah, yeah. har du hørt, hvad Buffon, hvor han er taget hen? Tilbage til, Parma. Ja, til Parma. Til jeg jeg kan huske, cool. da Buffon til kom Parma. frem på, i Wow. Det det jeg kan huske, se. da han kom frem. allerede der snakker man om, at han ville være verdens bedste. Ja. Og så var der ham, der var ham og Casillas. Ja. Jeg var lige ved at sige det. Ja. Casillas, du også var... Men, ja, men du, du, var enten på hans ene hold, eller jeg har altid været på Buffons hold. Casillas var der også noget med, at i hans anden kamp, så spillede han en Champions League-finale. Han var psykopat. Han var også psykopat. Som lidt mor. Ja, der ja, var, det var et eller andet, han cyklede, eller sådan noget. Eller han, du ved, det var last jo, minute call, cyklede på, på et eller andet. Som blev kørt af en eller anden. Du får mig til at tænke på Kanté der. Han har cyklet også øh, på stadionet. Men han også vel well savior. Well, well savior. Well, well, well. well, well, we men hvor kommer, hvor kommer din forkærlighed til Italien? Hvorfor Milan? Hvor, hvor, jeg ved, hvorfor ikke Arsenal? Det er fordi, det jeg boede, ikke boede i Danmark, der viste de altid italiensk fodbold. Ja. Fordi Maradona spillede i Italien dengang ja. i Napoli. Så mest på grund af ham, tror jeg, at de viste altid italiensk fodbold. Og så var der tre hollænder, der spillede for Milan. Mm. Van Basten, øh, Van Basten Gullit og Rekard, ikke? L lige præcis. Derfra begyndte jeg at holde med Milan. Og så har jeg bare fulgt med i italiensk fodbold. Ja. Og, altså, hvis du kigger på fodbold, ikke? Italien, de har bare deres eget unikke forsvarsspil. De har altid været gode til det. De har altid været gode til det. Jeg, jeg ved ikke fuck med dem. Jeg ved ikke, hvad det er. I 90'erne, det var bare, det var bro, bare, det var bare seri... Maldini, Nesta, ja, Baresi. Nej, Cafu, han er brasilianer. Nå, no, du mener i sex med... Italiensk. Cannavaro. Uh, Cannavaro. Mm. Uh, bro. Listen er lang. Altså... Matarazzi. Lad selv det af Kalini. Bonucci. Kalini har været 35-20 år. Uh, Ro Romagnoli, han er psykopat også. Han skal nok blive god. Wow. <laughs> Bro, deres forsvarsspil, det er psykopatisk, der og deres målmænd altid er ja, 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 altid nummer et. So, det de, de, de gør, at det er unikt. Og når de så har angriber, der er psykopater, så kan det så skal Og det har de altid. Jeg ja, altid en in top angriber. Jeg har en sag Det har været lidt, lidt, han var yeah. Han er, psykopat. scorer fucking mange mål, bro. Det gør han. Det han er men Jeg elsker Han med alt. han, er kongen af skuespil, og af der barn. Siger, nej, nej. <laughs> så jeg til nej, nej. Han stod bare der, men ja. ofte så lykkes det ham på en eller anden måde. Er vi enige? Er vi enige? Det skal man gøre. Og, man. og ligesom ham, der har på stejl af mange ting, forstår du? Det er ikke lige for en Grossoen og sådan noget der. Ja, men han var jo spiller det var han. Ja, ja. Hvis der er en, der er endnu mere grossoen så er det dig, om det er politik, om det er, om det er kultur, ja, om det er musik. Det er fordi verden, de prøver at, så er en sort-hvid verden for os, ikke? Den findes ikke. ikke. Er sådan kort, den, den findes hvorfor, ikke. Den findes hvorfor Hvorfor søger du altid at være gråzonen? Hvorfor søger du altid at være i midten det, det er fordi, det er Sort-hvid er løgn, bro. Mm. Det gider ikke løgn. Hvorfor skal man leve på en løgn? Præcis. Vi burde lave sådan noget nu her, hvor hvis man ser med i videoen, at det er bare helt, det bliver godt nu. I ligesom her, can siger, at verden er en løgn, men det er stadigvæk sandt. Like, ew, det, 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 det er rigtigt, rigtig, men det. skal du male den, den farve, du gerne vil? Det er rigtigt. Acceptere at spise enten rød pille, eller blå pille, eller eller sort, eller hvid. Nej, Sindssygt. Lav din egen pille. Vanvittigt. Og bror, det er derfor, vi elsker dig på gråzonen. Elsker også, ja. Æres ja, gæsten. Vi, far, i, vi far, er, er, er fan af det, der griner. vi griner. Ja, men i ja, lige måde, I laver, I har kænderen, og det føler, den er dyb i jeres podcast. Alla kule hal. Det her, det var gråzonen. Tak for i dag, og tak til dig, Eddie. Jamen, tak, tak for, at I kom. Tak for, at I kom. Det var kæmpe fornøjelse. Ja, men ja. godt, at, det var godt at have jer på besøg. Oh, wow. Sindssygt. Ja, gråzonen, over and out. Yes.